om stejlhed. Vi ved, at de grønne pister, de er flade. De blå, de er ikke ret stejle. De røde, der begynder der at kilde lidt, og de sorte, de er stejle. Men hvor stejl er stejl? Her i Italien, der har de fortalt, den blå pist her, den har en gennemsnitshældning på 18%. Og den sorte, den har en gennemsnitshældning på 30%. Og på det stejleste sted, der er den 63%. Huha, tænker man. 63%, det er jo mere end 45, det er jo helt vildt stejl. Nej, det er, hvis man tager fejl af procent og grader. Jeg må lige forklare. Okay, her har vi et koordinatsystem. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og her har vi en bjergside. Den er 45 grader. Det ved vi. 45 grader. Hvor mange procent er det? Lad os prøve at se her. Nu går vi ind her ved totalet. Går vi lige op, rammer den der, går vi vandret, så står der også 2 der. Det vil sige, når du går 2 op, så går du også 2 ned. Eller 2 op, 2 hen. Det er 100%. Så 45 grader er lige 100%. Og pisten, der kører hernede under, den er altså 63%. Det er faktisk kun sådan der. 63% svarer nemlig til 28,2 grader. Så det her, det er gennemsnittet af en sort pist. 45 grader findes der også sorte pister på. De er herrestejle. 100% hældning. Det var det om stejlen. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, du fik noget ud af det. Og har du lyst til flere tips, så klik hernede. Det er også her, du kan se det allerførste program på TV2 Play helt gratis.